Stine. Hej, mit navn er Laura. I min fritid, ja, hvad laver jeg i min fritid? Jeg klatrer rundt på træer. Der var et orm. Den kan vi godt lide at spise. Jeg er 16 år gammel. Jeg har 6 søskende. Jeg er halvtysker. I dag er jeg på skovtur. Og det kunne være, at man finder noget spændende, man kunne spise. Så der var nogle svampe. Nogle himmelbær. En svamp mere. Og noget gult. Det kunne man tage med til senere. Måske finder vi noget mere spændende rundt omkring. Jeg har fundet nogle penge. Dem kan jeg købe mad for. Fantastisk. Jeg arbejder jo for mine penge. Hey, der kommer flyvende der. En sommerfugl. Se, den er da meget sød. Her kan man spise. Det var så denne gang i Diva i junglen. Jeg håber, I vil se med næste gang. Jeg glæder mig. Jeg elsker. Hej. Jeg hedder Siv. Jeg er med i Diva i junglen. Ved du hvad? Jeg kan godt lide sommerfugl. Det er sådan en, der kan flyve. Den skulle meget sej, var. Det må jeg nok sige. Det ved de smager godt. Jeg tager lige en tester. Den smager lidt af støv. Hvad er det for noget? Nå. Simpelthen flyve. Den tabte ikke. Se, nu skal jeg ud og finde ormen. Det kan godt fortælle dig. Det er sgu meget hyggeligt, det her. Nej, hov. Men sandt, der er sgu en orm her. Lige på et træ, der hang den sgu meget godt, var. Det kan godt fortælle dig. Den er brun og hvide. Det er sgu meget godt gået, du. Skal vi prøve at se, om man kan knække sådan en orm, om den så lever stadigvæk? Det kan godt være. Man ved jo aldrig. Nej, den er sgu død nu. Hvad er det for noget? Jeg synes altid, de plejer at leve videre. Nu er den død. Skal vi ikke prøve at se, om de smager godt, jo? Det kunne jo være. De smager sgu meget fint. Det kan godt fortælle dig. Nu har jeg fundet på noget godt her. Jeg har sgu fundet en svamp. Det kan godt fortælle dig. Når man spiser svampe, ikke godt? Så bliver man sgu sjov. Det var nok for den gang. Hej, jeg hedder Mia, og jeg er 16 år gammel og gået på Skansevej. Og nu er jeg med i Diva i junglen, mit største drøm. Og så kan jeg vide, hvad man finder. Hey, prøv at se. Der er altså en sommerfugl. Og jeg er virkelig, nu er jeg bare en diva, ikke? Det er godt nok varmt at spise sommerfugl, men jeg gør det alligevel. Som I ved, så bor jeg ude i junglen, og der kan ske mange vidunderlige ting. Som, nu regner det med penge. Nu regner det jo med penge. Prøv at se, nu er jeg millionær, så nu tager den næste fly hjem, så vi ses. Det er slut for Diva i junglen, og jeg håber, I har nyt filmen. Hej hej.